står foran det tidligere flygthjem, som et flertal i byrådet vil omdanne til et behandlingshjem for misbrugere. Det er noget, Socialdemokraterne vi stemte imod. Vi stemte imod, at vi skulle sælge flygthjemmet til Danske Omsorgshjem. Der er flere forskellige grunde til, at vi stemte imod, men en af de større grunde var, at der blandt andet herover ligger en skole, der ligger daginstitutioner, SFO'er, der ligger bibliotek, der ligger svømmehal. Der kan vi godt blive bekymrede ved at lægge et behandlingshjem så tæt på, hvor der er så mange børn, der færdes. Det har jo også vist sig, at borgerne herude, som ikke har fået nogen information, jo også er nervøse for, hvad sker der, når der kommer et behandlingshjem i nærheden af så mange børn. Det er selvfølgelig noget, vi skal tage meget, meget seriøst. Samtidig har det også vist sig, at i Rebild Kommune, hvor Danske Omsorgshjem driver nogle behandlingshjem, er der problemer. Rebild Kommune har bedt om en meget grundig redegørelse for at komme til bunds. Der har været bortvisning af medarbejdere, og jeg ved ikke hvad. Noget, som vi overhovedet ikke er blevet informeret om. Heldigvis tager vi sagen op igen på tirsdag på byrådsmødet, og der vil Socialdemokraterne selvfølgelig stemme imod, at Danske Omsorgshjem skal ind i flygthjem.